Ja, for lige at vide til alles information, det er farmand, der skal prøve at køre. Han er måske så vant til at køre trækånden, men der skal også være plads til, at nye kører kan få lov at løbe. Så bliver sådan lidt nej-modus ud. Det var nok lige okay. Ja, det lykkes. Hvis ikke. Vi skal i gang med